Hej YouTube, og velkommen til den her lille blog, hvor jeg bare lige vil fortælle, at jeg sidder her og æder slik. Og der har jeg sidder her med mine fætter, og så gamer vi. Og ja, jeg har ikke fået lagt noget op i vildt lang tid, men jeg vil begynde på at lægge op lidt mere og sådan noget. Kan I se, hvor meget ruder? Ellen her sidder og laver en server. Hvad laver du, Ellen? En server. Nu skulle du lige så have sagt det, din klovn. Okay. Men det var bare lige en hurtig blog. Der har vi computeren. Her har vi disene. Der har vi lortet. Og her har vi PlayStation. Men der vil nok komme noget Let's Play og sådan noget fra os her. Så vi ses. Vi sidder bare og chiller. Ja. Det var bare lige hurtigt vlog. Om vi er ikke døde. Vi skal nok uploade noget mere. Nogle Let's Plays, så vi ses. Hej. Hej hej. Ses. Gamer. Hej hej. Gamernat. Thumbs up, like den her video Den her. og subscribe. Lige Vi her. ses. Ja, det er hvad det Abonner hernede. Fordi den nye opdatering, så hernede, ikke? Ikke heroppe mere. Hernede. Så hej hej. Hej. Vi ses.